Så starter vi en lille instruktionsvideo, hvor jeg vil vise, hvordan vi skal varme vores stemmer op. Først starter med at rejse op. Godt, vi starter med lidt fysisk opvarmning. Vi starter lige med at rulle lidt med skuldrene. Og så lidt den anden vej, fremad. Ja, det ser godt ud. Så bliver vi nødt til lige at have det her, så I kan se, hvad der sker her. Nu skal vi rulle hovedet fra side til side. Stille og roligt, sådan her, fra den ene side til den anden side. Godt. Så bliver op til den ene side og lav sådan et godt stræk her på siden af halsen. Man kan lægge hånden heroppe på, for sådan ligesom give lidt ekstra stræk, eller man kan lave den der flexhånd hernede. Det bestemmer man selv. Bare der kommer et godt stræk der på siden af halsen, så begynder vi at trække vejret ind gennem næsen. Og suk. Og en her til. Og suk. Sidste gang. Godt, vi ruller over til den anden side. Finder et godt stræk her på siden igen. Trækker vejret ind gennem næsen. Igen. Sidste gang. Godt, så ruller vi ned i midten. Så må vi godt sætte hænderne op på hovedet, så lige til at strække ned. Find et godt stræk der i nakken. Bare bliv ved med at trække vejret stille og roligt her. Godt, giv slip og kom op. Vi vil strække den sidste side her foran. Vi lægger lige vores hænder på kravebenet her. Og så strækker vi op. Først med åben mund sådan her. Når I får en godt stræk, så prøv ligesom at lukke munden, så det bliver ekstra stræk. Måske der er lidt lille underbid, alt efter hvor meget vi lige kan strække. Og så begynd her også lige så forsigtigt at rulle frem og tilbage, så vi får fat i alle halsmusklerne. Godt. Nu kom ned igen til normal position. Skal vi lige have lidt ekstra på i dag, for jeg vil gerne have det hele med på videoen. Vi skal også finde en god kropsholdning. Generelt så ser det jo rimelig godt ud rundt omkring, men nogle gange så står man jo lidt af. Det er fredag, og vi er faktisk ret travle. Så måske kan jeg allerede lure, at der er noget med den der gode sangerholdning. Så op med brystet. Og så prøv lige at gøre sådan med skuldrene. Træk dem helt op omkring ørerne. Og så slap lige af. Fordi det hernede, der skal det helst være. Sådan afslappet skulder og op med brystet. Og så skal I også stå og lige grave lidt op her. Med det der hedder skulderbredds afstand mellem benene. Sådan her. Så en god balance. Ikke noget med at stå helt samlet, og heller ikke noget med sådan helt bredstående, men sådan en god afstand. Og så skal I passe på, at I ikke låser i knæene. Fordi man har tit med at komme til, at måske komme til at svære tid til. Så kan man godt komme til sådan at stå og overstrække knæene, når man sådan ligesom er koncentreret om et eller andet. Så når nogle gange så er det godt for at sige, husk lige knæene. Husk lige sådan lidt. Okay, det skal lige være lidt, ikke sådan at man skal sådan helt bounty, men bare der lige sådan er lidt bøj der. Og op med brystet, afslappet skulder, og så er der også noget med nogle gange, så man godt sådan ligesom komme tøjet sådan, man hænger enten til siden, eller man sådan står og svejer lidt for meget, det går heller ikke så godt. Så sådan en lille smule ind med numsen. Det er også sådan, sammen med den gode hop, sådan ind med numsen, op med brystet, afslappet skulder, sådan lidt løs knæ. Må jeg lige se jer? Det skal være sådan lidt, man må godt sådan lidt, godt se lidt godt ud, jeg kommer gående ned ad stranden. Så lige løfter brystet lidt, så der er det gode kropsholdning. Nej, altså det der med knæ, altså jeg låser altid mine knæ. Ja. Det er helt... Det er naturligt. Og det, jeg vil tit sige det. Hvis jeg bare siger knæene, så ved jeg, hvad det drejer sig om. Men så vil jeg også lige sige op med brystet. Og det er jo ikke kun fordi, det skal se godt ud, selvom det hjælper på. Det er simpelthen også for at få plads til lungerne, når de skal trække luft ind. Fordi hvis man sådan er helt sumpet sammen, så er der ikke meget at give af. Så god kropsholdning. Så skal vi i gang med at sige lidt lyd. Vi skal have i gang med støttemusklerne først. Så det er noget med hånden på maven. Her. Eller hånden i siden. Alt efter hvor man synes, der sker mest. Hvis det er man selv, så siger I efter mig. Ho, ho. Ho, ho. Ha, ha. Ha, ha. He, he. He, he. Hi, hi. Hi, hi.
usynlig tennisbold. Jeg kaster på jer, I kaster på mig. Lad bevægelsen give ekstra kraft til jeres lyd, så jeg siger hey! Hey! Ho! Ho! Hep! Hep! Godt. Så går vi over til de lidt mere almindelige eller lydlige øvelser. Og vi har den her, der hedder Michael Jackson-øvelsen. Så bare husk, at det er på narre og narre. Så højt her var det, at man gerne skulle åbne munden, hvis det var, at der skulle komme lyd nok ud. Så siger vi stille og roligt med. Og så videre. Og jeg vil ikke, nu gik jeg ikke så langt ned igen i dag, og det samme heller ikke helt op og pive på det høje, ikke? Men vi går alligevel lidt deroppe af. Vi starter på A og ha. På den rigtige akkord. Mere på A. Mere A. Så åbne munde her. Lige en sidste mere med A. Så kommer vi med A. Lidt anderledes mundstilling.